Tak for velkomsten. Det er altid dejligt at køre vestpå. Det kommer selvfølgelig an på, hvor langt vestpå man er. For så risikerer man jo sidst at blive våd ellers jo. Og sådan var det i hvert fald der, hvor jeg er vokset op. Jeg er vestjysk bonderreng, og når stormfloden den var der, så havde vi vand ikke på de ager, der hørte til gården selve. Men det havde vi i vores enge, og så det de ydre område. Jeg er nede fra Tjæreborg ved Esbjerg. Der har jeg fået lov til at vokse op i et dejligt hjem. Og min far han sagde, jeg håber, du kunne finde på noget bedre end at være landmand. Det ved jeg så ikke, om jeg har. Det skal jeg ikke afgøre. Men der voksede jeg op, og så har jeg taget en diakonuddannelse i Aarhus. Det har jeg været rigtig, rigtig glad for. Har brugt faktisk meget uddannelse som forberedelse til en fuldtjeneste indermission. Og 6 dage efter jeg blev indviet, der startede jeg så indermission. Egentlig bare lige lidt midlertidigt, indtil min kone blev færdig med at læse, men ja, jeg er ikke kommet videre. Så jeg er stadigvæk ansat i indermission i dag med hovedopgaver inden for forkyndelse og undervisning. Og så er jeg konsulent for 17 af vores fællesskaber nede i trekantsområdet. Ellers er jeg gift og bor i Vejle, og alle vores børn de er fløjet hjemmefra og spredt ud over hele landet. Dog kun med en enkelt i Jylland og ellers sådan østpå, hvor vi tidligere har været 10 år i København. Ja, det tror jeg sådan var sådan lige en kort intro til det. Og så er det rigtigt, vi skal helt derind, hvor han har sagt, man skal træde meget, meget varsomt. Vi skal helt ind, som du meget rigtigt siger, ind i hjertet. Derinde, hvor guldet ligger. Og det skal vi af flere grunde. Jeg synes, vi for sjældent kommer derind. Jeg synes, vi for sjældent kommer helt derind og mærker det der pulsslag, der er helt inde i der, hvor tingene sker. Det er så spændende at bruge tid på at tale om alverdens andre ting. Og så er der måske også en anden grund til det, det er, at indimellem så kan vi også sådan tænke, jamen det har vi jo hørt. Altså, man kan ikke sådan komme med breaking news. Og alligevel så oplever jeg, at det igen og igen er breaking news, når vi kommer derind, at det er noget helt nyt. Prøv lige indledningsvis så overveje. Hvis du møder et menneske, som ikke tror på Gud, ikke læser i Bibelen, ikke går i kirke, ikke sådan forholder sig til Gud i det hverdag, så vedkommende hører, at du er kristen. Hvad vil vedkommende så tænke eller sige? Hvad vil sige, nå, så er du sådan en der. Ja, der hvad? Det har slået mig igennem hele mit liv, at det næsten er det samme svar, de giver alle dem, man møder. Nå, så er du sådan en, der læser meget Bibel. Så er du sådan en, der går i kirke. Så er du sådan en, der hele tiden forsøger på at gøre det rigtigt, fordi du gerne vil gøre Gud glad. Og så er der også en hel masse ting, som du absolut ikke gør, fordi du er jo nødt til at gøre Gud ked af det eller hvad. Det har virkelig overrasket mig, at det er det, som de siger. Jeg har én gang mødt en, og han var endda meget, meget ung. Han var en, jeg tror, 8. klasse elev på en skole i Aarhus. Det var dengang, vi tilbage i Innovation havde den her sanggruppe Impuls, som blev skiftet ud hvert år, der tog ud med playbackmusik og sang og vidnede ude på skolerne. Og der var en elev, der gik så langt over grænsen, så jeg som gammel missionær på nogen af 20 år dengang, trådte ind foran de her unge mennesker og ligesom ville tage de værste stød, som han gav. Og så kiggede han dybt ind i øjnene og sagde, vil du ikke godt lige forklare mig, hvad er kristendom? Og så fyrede han det af. Ja, det handler jo ikke om man gør det ene eller det andet. Om man horer, eller stjæler, eller bander, eller alle de der ting. Nej, det handler om man tror på, at Jesus han er Guds søn, og han er død for verdens synd. Og det kan ikke bruge til en skid. Jeg var helt rystet. Det er faktisk den eneste, jeg har mødt, og jeg er ikke fordi, jeg kun har snakket med én ikke troen. Jeg har snakket med rigtig mange, og altså, selvom jeg har spillet fodbold i den samme klub i en voksen alder i 10 år, så var det så svært for dem at tro på, at det ikke handler om mig.
at det mest afgørende, det handler om Gud. Det væsentligste i kristendom, det er ikke mennesket, men det er Gud. Det kommer jeg til at vende lidt tilbage til, også nogle af dem, som jeg har fået lov at dele mit liv med der på fodboldbanen, og ikke mindst i omklædningsrummet. Men vi vil nu, jeg skal lige kort sige, jamen altså nu handler det om, her i første time, om, og det er altså ikke en time, men første afdeling, der handler det om, at forsoningen sker uden menneskelig medvirkning. Og efter kaffen, at forsoningen kræver et offer. Og i morgen aften, for at tage det med, vil jeg så sige, at der er en fejl i programmet, og det er undertegnet skyld. Det er ikke Romerbrevet kapitel 5, men Romerbrevet kapitel 5, men da det kun er to vers, så kan du nok nå at læse dem om, hvis du nu har undret over, at det var kapitel 15, der var programsat, men det er altså kapitel 5 i morgen. Det er om det der med, at forsoningen giver forløsning og frelse, og derefter forsoningen skaber et nyt liv. Jeg tror, jeg har holdt mange taler, hvor jeg har taget alle fire inden under et. Og i aften, der får vi altså i morgen, får vi altså god tid til at blive ved nogle delelementer. Men nu vil vi bede. Kære himmelske far, hjælp du os til at ture tro dit ord. Også når det taler imod den naturlige religiøsitet inden i os, som vi også er smittet af i vores tid. Og hjælp du os til at ture hvile i det, som dit ord forkynder og tilsiger. Tag det alvorligt. Helt ind i sin dybeste konsekvens. Bær dig sådan om det gode Helligånd, at du vil gøre dette helt vidunderlige, store, fantastiske, overraskende, levende for os endnu en gang. Så vi kan høre det, og tro det, og leve på det. Amen. En ting er vi meget enige om, næsten alle mennesker, uanset om de så læser Bibelen eller ej, det er, at Gud er kærlighed. Og det skal vi egentlig bare være taknemmelige over, at det er sådan en almens evidens, for det er vi enige om, at Gud er kærlighed. Og jeg hører indimellem nogen sige, at det kan man da sige alt for meget, ikke også? Der er meget andet at sige, men det tror jeg altså ikke på. Jeg tror, det væsentligste, vi kan sige om Gud, det er egentlig, at han er kærlighed. Der er mere at sige, men man kan ikke tale for meget om Guds kærlighed. Man kan tale for lidt om Guds kærlighed. Så Gud er kærlighed, det tror jeg, vi er enige om. Men når vi kommer til det, at Gud også er vred. Vi tager Romerbrevet kapitel 1, vers 18. Guds vrede åbenbares fra himlen over al ugudelighed og uretfærdighed hos mennesker, der undertrykker sandheden med uretfærdighed. Så er der nogen, der står af. De har simpelthen svært ved at acceptere, at Gud både kan være kærlig og vred. Og jeg kan egentlig godt følge dem langt hen ad vejen, fordi når vi læser det gamle testamente og ser, hvad det er, Gud forårsager. For eksempel, når der bliver lagt bag på et helt folk, ja, så er det. Ja, og det betyder jo, at folket bliver udslettet. De bliver sablet ned ind fra en kant. Ja, så er det er svært for os at fatte, hvordan kan en kærlig Gud forårsage dette, tillade dette, iværksætte dette. Og mange får så sådan en tanke at sige, Gud på den ene side er kærlighed, og Gud på den anden side er vred. Og nogle går endda en skridt længere og siger, i gamle testamente, der møder vi en vred Gud, en hævngerrig Gud, en straffende Gud, og i nye testamente møder vi en barmhjertig og en nådig Gud. Så om Gud på en eller anden måde er todelt eller splittet, det er han på ingen måder. For kærligheden indeholder altid vrede. Derfor er der lavet sådan en fælles tegning her med kærlighed og vrede. Ikke en todelt. Der er intet underligt egentlig i, at kærligheden også indeholder vrede. For den man elsker, når den lider overlast, så vil den, der elsker, altid blive vred. Og hvis du ikke tror på det, og du har et menneske, og nu kan jeg se nogle af jer, der skal nok hellere sige barnebarn eller oldebarn, og så det her barnebarn eller oldebarn lider overlast, hvem kan så sidde stille og roligt tilbage og sige, nå ja, det sker jo. Ja, så bliver man vred, man griber ind,
Man handler. Det her, det skal ikke overgå mit barnebarn. Og det er jo ikke fordi, at du er todelt, men det er, at kærligheden altid må handle mod uretfærdighed. Og det er jo selve baggrunden for, at en forsoning er nødvendig. For forsoning handler om, at Guds vrede må stilles. For Guds vrede åbenbares fra himlen over al ugudelighed og uretfærdighed hos mennesker, der undertrykker sandheden med uretfærdighed. Og her er vi alle med. Guds vrede rammer et hvert menneske. Sker der ikke andet, så må et hvert menneske gå til, når det møder Gud. Det er ikke sådan, at når et hvert menneske møder Gud, ja, så vil det blive omsluttet osv. Ikke fordi Gud ikke ønsker det, men fordi hans retfærdige vrede vil udslette det menneske. Og det skal vi have med som en præmis og som en baggrund for at forstå det her med forsoning, som vi nu skal dykke nærmere ned i. Synden skal sones, for at uretten kan tilgives. Og det har vi så valgt at dele op sådan her, og det har også stået lidt i jeres folder for de her aftener, så det vil vi gå videre med det samme. Vi skal læse vores hovedtekst i aften, første afdeling, Efeserbrevet kapitel 2, sådan i de fleste udgaver, der er det på side 1069, men nu er man jo begyndt at udgive bibler med en anden sidetalsinddeling. Ellers var det så dejligt nemt før, så længe det var den samme oversættelse, uanset om den var stor eller lille, så var det samme sidetal, det er det ikke længere. Men hvem siger også, at det skal være det? Vi har også godt af selv at finde rundt i bibelen. Efeserbrevet kapitel 2. Han er vor fred. Han gjorde de to parter til ét. Med sin legemlige død nedrev han den mur af fjendskab, som skilte os. Han satte loven med dens bud og bestemmelse ud af kraft for i sig at skabe et nyt menneske af de to, og således stifte fred, og for ved korset at forsone dem begge med Gud i ét legeme. Og dermed dræbte han fjendskabet. Han kom og forkyndte fred for jer, der var langt borte, og fred for dem, der var nær. For gennem ham har både vi og I i én ånd adgang til faderen. Det bærer overskriften hedninger og jøder forenet i Kristus. For dem, der var langt borte, det er, ja, tarm er langt borte. Langt borte fra Israel. Men også langt borte, fordi vi er jo, jeg kan jo ikke, kender jo ikke jer alle sammen, jeg gætter på, at I alle sammen er hedensk afstamning. Og det er ikke noget med, at man ikke er troende, men det er simpelthen fordi, hvis man ikke er jøde, så er man hedning. Så jeg gætter på, at de fleste af jer, måske er alle sammen er det. Og det vi bemærker i den her tekst, og man kan egentlig lade alle brevene igennem, man kan se den samme opbygning. Altså, når Paulus skriver, uanset hvad der er galt i meningen, så har han som oftest travlt med at komme hen og forkynde, hvad det er, Gud har gjort for os. Og når han har gjort det, hvis I lige sidder med det, vi kan lige prøve at tage det om i Kolossenserbrevet, der gør han det meget, meget tydeligt. Der har han sådan et felt, kan man kalde det, i kapitel 3, vers 1. Når I nu er oprejst med Kristus, så søg det, som er i himlen, der hvor Kristus sidder ved Guds højre hånd, og så fortsætter han. Når I nu har taget imod evangeliet, så må du godt læse videre. Og har du ikke taget imod evangeliet, så tilbage til kapitel 1, vers 1 igen. Så er du slået hjem. Fordi hvis du skynder dig derom til alle de der formaninger, som Gud med god ret gerne vil tage ind i vores liv, fordi der er ting, der skal korrigeres og ændres, ja, så bliver det bare til moral, så bliver det bare til ydre fromhed og så videre. Men det grundlæggende i kristendom, det er ikke, at du bliver et bedre menneske. Det grundlæggende, det er, at du igen bliver forenet med din skaber, den evige. Og det sker ikke ved menneskelig anstrengelse, visdom eller arbejde. Forsoningen skabes ikke af os, men af Gud selv. I den her tekst bemærker vi det. Han er, han gjorde, han satte, han, osv.
Ikke et eneste sted står der, og du gjorde, eller du skal ikke gøre. Og den kvikke af, jeg kan sige, ja, det er jo nemt, Brian, fordi du har jo valgt teksten, ikke også? Nu har du lige fundet en tekst, hvor du kunne sige det her. Men det her, det er det helt centrale, når vi taler om forsoning. Forsoningen handler ikke om, at du skal udføre noget, men at den anden udfører noget i dit sted. Det handler om, at den mur af fjendskab, det som skiller os, det som hindrer os i fællesskabet med Gud, at det bliver brudt ned. Og det er der altså ikke noget, vi kan. Det er ikke noget med os, eller vi. Ikke noget med samarbejde. Ikke noget med en eller anden arbejdsfordeling, ansvarsfordeling. Alt for ofte, når vi sådan tænker på det at tro, det at leve som kristen, så har vi uendelig meget fokus på os. Og det er ikke bare alle de andre, som ikke læser i Bibelen og går i kirke osv., som har det her billede. Mange af os har det selv. Sidste gang du fik tanken, at du var en dårlig kristen, og mon jeg nu er kristen, tænk du så på, hvad Gud har gjort, eller tænk du på, hvad du har gjort? Vi kommer så hurtigt til at tænke på, at det handler om mig. Og derfor skal vi bruge de her 20-25 minutter på at blive ved det her spørgsmål. Og det udsagn, at forsoningen sker uden for os. Og jeg gør mig faktisk ingen illusion om, at det lykkes på den tid, som får os virkelig til at flytte fokus. For vi har så svært ved det. Det er derfor mange af os indimellem bliver anfægtet. Det er derfor, vi ikke hviler i troen. Det er derfor, at vi indimellem synes, at vores kristne liv, det ikke kan leves med frimodighed. Men det er altså her, vores orientering skal være. Det er her, det helt centrale sker. Og vi kan jo egentlig bemærke, hvis vi går tilbage til syndefaldet. Altså, nu har jeg jo haft fire børn boende derhjemme. Vi endda har også haft et plejebarn. Altså, ja, så er der også min kone og jeg, så der har været rigelig anledning til uoverensstemmelser. Dem har der været mange af. Og ofte så gør man jo sådan, at dem, der er indblandet i en konflikt, ja, dem samler man måske om et bord, og nu får lige min tanke på her, og så sætter man ned til, nu må vi lige snakke om tingene, ikke også? Og så, vi må hellere sådan sætte jer på hver sin side af bord, ikke også? Ikke også? Og så kan man sætte en mail og sådan midt i, og så kan man sådan, hvad kan du bidrage med, og hvad kan du bidrage med, og vi vil jo gerne have det her. Ja, det gør vi også til overenskomstforhandlinger. Og i øjeblikket så sidder Mette derovre i statsministeriet og har sættemøder, kalder de det vist, ikke også, og kalder partierne ind, og så skal man finde ud af, hvor kan vi lande henne her, så vi får et forlig, et finanslovsforlig, sådan at vi kan blive enige om, hvad det vi gør. Men Gud henter ikke stol og bord frem, da Adam og Eva har gjort oprør og siger, det er jeg ked af, og det er I nok også. Så nu inviterer jeg jer ind, så I kan tage med sig at tage ansvar for jeres ulydighed. Det gør han ikke. Men han proklamerer, at en dag, så vil han gribe ind. Så der er ikke noget med, at Gud sådan er utydelig fra begyndelsen, at han er knivskarp og siger, en dag griber jeg ind, en dag, så skal slangens magt knuses. Den skal hugge i hælen, men den skal knuses. Så Adam og Eva er altså ikke en del af løsningen. Du er ikke en del af løsningen. Du er en del af problemet. Og derfor kan du ikke gå ind og medvirke til, at soningen sker. Og det er så modsat alt andet, vi erfarer i vores liv. Så det er svært at gribe om. Jeg må da gøre mit. Derfor er der også mange, der udvikler sådan en tanke om, jamen det handler jo om, at jeg gør det så godt, som jeg gør, og så fylder Gud resten op med det, der mangles. Og derfor kan vi jo se, at der er nogen, der er mere, der er nogen, der er bedre kristne end andre, for de gør mere, ikke også? Men det handler ikke om det. For du kan ikke bringe noget til bord,
som kan skabe forlig. Hvis Gud var passiv, så ville der aldrig blive en forsoning. Der ville ingen forsoning blive. Og det er også derfor, han ikke begynder her. Men måske skulle vi have begyndt i kapitel 2, vers 8 og 9, hvor han siger det så tydeligt. For den noget af I frelst ved tro, det skyldes ikke jer selv gaven af Guds. Det skyldes ikke gerninger, for at ingen skal have noget at være stolt af. Det sidste, det kan man godt sådan få galt i halsen. Nå, okay. Ja, ja. Han vil gerne gøre det hele, fordi så kan vi jo ikke bagefter komme og sige, at vi bidrog der også. Men det er ikke det, der ligger bag. Det er ikke sådan, nå, nu klarer jeg det hele, ikke også? Ja, der er jo ikke nogen af andre, der har noget at bidrage med. Så er det ligesom mig, der har gjort det. Men skyldes ganske enkelt, at vi ikke kan bidrage med noget, der fører i en rigtig retning. Vi kan ikke løse problemet, vi er problemet. Men vi ser det igen og igen, vi ser det. Vi kan tage i Matteus evangeliet for eksempel, ikke også? Jamen, hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg gøre for at arve evigt liv? Der kommer en ung mand løbende hen til Jesus. Og det er da en af dem, der har klaret det over gennemsnitligt, må man sige, ikke også? Han kommer løbende derhen. Og så siger Jesus jo, jamen han skal også være god ved ham, ikke også? Så siger han jo til ham, at hvad siger loven? Ikke også? Du skal holde budet. Det har jeg gjort, lige fra min ungdom af. Ja, så sidder også der langt borte heroppe i tarm. Så sidder vi og tænker, ah, nu praler han jo. Sådan en hoven karl, ikke også der. Det passer jo ikke. Det er ikke ud, som Jesus tænker sådan, fordi så vil Jesus have reageret anderledes. For dem, der kommer og roser sig mere, end der er grund til, dem plejer Jesus at tale hårdt til. Her står der, at Jesus fandt kærlighed til ham. Så sandsynligvis har han i alt det ydre gjort, hvad der står. Og så siger vi det også, men hvad skal vi gøre, at du skal holde bud? Eller som min fodboldmar siger, det er jo derfor, du går i kirke. Altså, mange af dem har simpelthen ikke kunne forstå, de har også været nødt til at gå i kirke engang, når man siger, jamen hvad er det verden, kan du da holde det ud? Altså halvanden time, ikke også? Altså, det er da kedeligt. Jeg siger, jamen der er også nadver, siger ja, men kære venner, der får man så lidt, så man skal gå mange gange, hvis man skal få noget ud af det. Altså. Eller som de siger, men Brian, alt det der med at du skal først og fremmest tænke på dig selv. Alt det der med at hele tiden at skal være næste kærlig og hjælpe andre og give til dem og dit og dat. Og så vil jeg, en gang imellem, ikke også, så kan det godt give lidt jo. Eller at bruge så meget tid og jeg har prøvet at læse Bibelen, det er faktisk flere, der siger, det keder mig. Og når jeg kristen er ærlig, så keder det faktisk også en mellem kristen at læse Bibelen, men det siger vi ikke så højt. Og det der med at bede. Og jeg har gentaget mig at sige til dem, jamen alle de her ydre ting, de nytter faktisk ikke ret meget. De her, det vil ikke komme til at give mening for dig, før du møder ham, det handler om. Det er ham, du skal møde, og der er det jo rigtigt. At der betyder Bibelen, bønnen og gudstjenes ord forkyndelse jo rigtig meget. Men jeg kan godt forstå, at du sidder og keder det. Det er også derfor konfirmander, ikke også? At de sidder jo der. Hvor mange krydser er det, vi skal have for, at vi kan blive konfirmeret, altså? Men har de mødt den opstandende? Har de set, hvad det er, han har gjort for dem, uden de har bidraget? Ja, så sker der noget andet. Det betyder ikke, at hver gang vi læser i Bibelen og går i kirke, så får vi en tur på bjerget. Langt fra. Men der sker noget andet. Når vi opdager, at det ikke handler om mig. I samme kapitel, i kapitel 19, der er det jo, at han siger det her berømte ord om, at det er lettere for en kamel at komme igennem en nåleøje, end det er for en rig at komme ind i Guds rige. Og jeg kan se, at jeg har hørt det før. Der er jo ingen af jer, der går rigtig bange lige nu. Og vi er jo rige, vi der sidder herinde. Vi er vanvittigt rige. Er det ikke rigtigt? Jeg har prøvet at undersøge lidt. Nu ved jeg godt, at jeg hører til højlønsgruppen i Danmark. Jeg er ansat i information. Jeg får faktisk en god løn.
Og jeg vil ind og kigge på sådan nogle statistikker, så hvis jeg skal placere mig i hele verdens befolkning, og man stiller hele verdens befolkning op på en linje i procent, eller 100 personer repræsenterer hele verdens befolkning, hvor langt skal en missionær innovation så stå nede af ranglisten over rigdom, materiel velfærd? Hvor langt skal jeg ned? Ja, altså 5%, det vil sige op imod, så er der kun 4% foran mig. Ja, og du siger 57, altså helt derned. Ja. Altså, sådan en flittig arbejdende med visionær, han står som nummer 1,5 i verdensbefolkningen. Men det er jo sjovt, fordi det eneste mennesker er interesseret i, når de sådan gør op, hvordan jeg har jeg det i forhold til andre, de kigger kun på den der foran. Hvornår har du sidst vendt om i køen i brusen og tænkt, hvor mange står der bag i mig? Det eneste, vi tæller, det er, hvor mange der er foran. Ikke også? Det er da også træls, de står der. Hvor mange der er bag efter mig, det gør jo ikke så meget, fordi ja, de må jo bare gøre noget for dem. Ikke også? Så hvorfor bliver I ikke bange, når jeg siger, at det er sværere for en rig at komme ind i himmeriet, at det er for en kamel at komme igennem nåleøjet. Disciplen, de blev rædselsslagne. Og de var ikke så rige, skal jeg lige så sige. De lå ikke i toppen. Alligevel var de virkelig bange for, at det også ramte dem. Jeg tror faktisk, vi har svært ved at gribe om det her, at det er menneskeligt umuligt. Og jeg kommer også tit til at selv at tage noget med. Ah, men nu gjorde jeg da også det. Der er der nogle ting, jeg er så glad for, at det der er i mit liv. Og tror måske, at det er derfor, han også på et tidspunkt fortæller den her lidt overraskende ting, om der var en toller og en farisæer, der gik op for at bede. Og tolleren havde ikke noget at rose sig af, men farisæeren havde noget, han i hvert fald var taknemmelig for. Tak, at jeg ikke er sådan. Jeg er egentlig også glad for, at jeg ikke er kriminel. At jeg ikke har bedrevet hår, at jeg ikke har gjort det ene og det andet. Det er da taknemmelig for, det er jo ikke noget, jeg gerne lide. Men så snart jeg regner det til fortjeneste, så er det igen, at jeg flytter fokus over på mig selv. Og Paulus, han er en af dem, der ihærdigt hele tiden forsøger at flytte fokus. Flytte fokus væk fra sig selv. For det er kun, når du ser, at forsoningen sker uden din medvirkning, at forsoningen egentlig bliver det, den er og skal være for os. Kolossenserbrevet kapitel 1, vers 12-14. Jamen, som jeg sagde indledningsvis, vi kunne jo egentlig bare bladre hen et vilkårligt sted næsten. Men i Kolossenserbrevet kapitel 1, vers 12-14, der er der en anden vinkel på, som forstærker det, som læst om i Efeserbrevet. Tak med glæde, vor far, som har gjort jer duelige til at få del i de helliges arv i lyset. Han friede os ud af mørkets magt og flyttede os over sin elskede søns rige. I ham har vi forløsningen, syndernes forladelse. Læg mærke til det hele det datid. Han har gjort os duelige. Han friede os ud. Han flyttede os over. I ham har vi forløsningen. Da jeg var ung, der havde jeg det, og det er mange år siden. Da jeg var ung, der havde det meget skidt. Jeg vidste ikke, hvilken dag jeg var kommet til tro. Og det var noget, der var mode på dengang der i slut 70'erne og så videre. Og det ville vi gerne, sådan altså. Og så lidt op til dem, der kan sige, den dag. Ja, okay, det er da også en god dag, altså. Jeg plejer gerne at sige i dag, når folk spørger, hvilke dage så har betydet mest i dit liv? Jeg siger, hvad 2 dage? Ah, 3, kan man godt sige. Men den vigtigste dag, det var, da Jesus døde på korset. Det er også derfor, at nogen føler sig provokeret af, rundt med et kors med et krucifiks på. Nej, det er ikke med det farver af jer. Men det farvede en ung mand, jeg engang i gamle dage kørte i togkupé med, nu engang han på lugter. Og jeg sad derinde, og jeg så godt, der sad en over for mig, og jeg tog en bog frem og begyndte at læse. Og så siger han lige pludselig, det er jo godt nok provokerende. Og jeg sagde, nå, hør med det, han er sur på herinde. Jeg fik ikke engang tanken, det var mig.
Fordi jeg sad bare og læste. Det er da godt nok provokeret. Og så står jeg med at læse kigget op, så kunne jeg tage en kigge på mig. Så siger jeg, at jeg kom til at, sådan lige at sparke dig eller sådan noget. Nej, men det er det, du har hængende om halsen. Så siger jeg, hængende om halsen. Nå, når det er det her, ja. Det er godt nok provokerende at rende rundt med en mand, der hænger på et kors. Og så nåede jeg heldigvis at tænke sig, det kan jeg ikke godt forstå. Men det er fordi, det der sker lige i det øjeblik her, det er det, der har forvandlet mit liv. For det skete længe før jeg blev født. Det er simpelthen den vigtigste begivenhed i hele mit liv. Den næst vigtigste dag, det er sådan 28. juli 1963, der blev jeg døbt. Der blev jeg forenet med det her i dåben. Og så springer vi helt frem til den 24. april 1977. Er I skarpe på, hvad der er sket? Hva? Ah, okay. Jeg var altså 13 år, men... Nej, jeg blev ikke gift, jeg blev... Konfirmeret. Nej! Ej, jeg er skarp herovre, I må kunne regne ud. Konfirmation er også en god dag. Men det er faktisk, der jeg glæder mig mere til. Kom nu, Peter Henning. Du plejer at være skarp. Du kom til personlig tro. Nej. Det var første gang, jeg fik lov til at deltage i nadver. Dengang, der havde man den der ukristelige tradition med, at børn ikke... Børn, som er døbt i en trin i Guds navn. Børn, som lever troens liv. Men de måtte ikke spise sammen med vores far. Det er jo dybt under. Men den 24. april blev det min tur. Der fik jeg lov til at tage imod Jesu Kristi læge og blod. Det, som er brudt for mig, det, som han gjorde langfredag, det fik jeg lov til at deltage i. Og helt synligt, konkret optage mit liv. Fordi han er til stede i brødet og vin. Forsoningen sker altså uden for os. Mens vi endnu var hans fjender, blev vi forligt med Gud. Bare for, hvis du skulle stadigvæk være i tvivl. Altså, fjender er ikke med til at skabe forlig, men her bliver vi forligt, mens vi endnu var fjender. Det er, at hans søn døde. Så skal vi så meget mere, når vi er forligt med Gud. Frelses, det skal vi se på i morgen. Ved at han lever. Og ikke alene det, vi har også vores stolthed i Gud ved vor Herre Jesus Kristus. Ved ham har vi nu fået forligelsen. Og det er derfor, uanset hvor dårligt mit liv kører, så kan jeg være frimodig. For det afhænger ikke i sidste instans af mig, men det afhænger af, at der er en, der har gjort det for mig. Jeg har lige mistet tidsfornemmelsen, men så indhenter vi det andet afdeling, hvis jeg har brugt lidt for lang tid. Jeg skal lige fortælle en lille ting her til sidst, inden vi skal holde kaffepause. Det er, at da mine forældre solgte gården, der fik de den idé, at de ville invitere os med på ferie. Jeg synes, det var en god idé. Især fordi de sagde, at de gerne ville betale det hele, så er der endnu bedre idé. Og i min familie, der er min mor, der sådan sørger for de fleste ting. Så hun fik jo bestilt rejser og så videre, og så fik hun jo sendt en masse rejsepapirer til os, hver især med vores børn. Det var børn, og svigerbørn og børnebørn. Der var ikke kommet oldebørn endnu. Og så sagde hun, eller skrev til os, at så skulle vi bare møde op ude i det lille lufthavn. Jamen, skal jeg ikke gøre andet? Ja, du kan da tage lidt bagage med, hvis du gerne vil det. Jamen, skal jeg ikke betale noget? Nej, du har de her papirer. Nu skal du bare tage med. Det kan jo ikke passe sådan noget. Men jeg gjorde det jo. Og da jeg kom ud i Billund Lufthavn, så afleverede de første, der var flere stykker papir, der afleverede de første stykker papir. Det var da rigtigt nok, så kunne jeg aflevere en bagage. Hvad skulle du have for det? Det skulle jeg ikke have noget for. Og sådan, og da man sådan fik jeg et ordning her, så kom jeg ombord på flyveren, ikke også? Det var gerne, man godt måtte flyve. Og da vi så landede dernede, så stod der en mand med et skilt, og han holdt i en stor bus. Og så kunne jeg se, det svarede til det papir, jeg havde, så gik han og viste mig og sagde, bare gå ind. Ja, hvad koster det? Jamen det var ligesom, det var umuligt at komme af med penge. Ikke også? Da vi så kom ned på hotellet, og kom derind, så havde jeg kun et stykke papir tilbage, så tænkte jeg, og ferien kunne lige begyndt, ikke også? Det kan da godt være, at jeg ikke har fået penge nok med, men så havde jeg det her stykke papir. Og så fik jeg sådan et armbånd sat på her, og så sagde han, det var all inclusive. Så du kan spise og drikke alt det, du vil.
og poolen er åben, alle faciliteter er åben. Jamen, hvor længe? Jamen, mens du er her. Hvad koster det? Ingenting. Og så tog jeg hjem igen, og så kunne jeg bare sige, nu skal I høre, hvad jeg har gjort, sådan så jeg fik en god ferie. Jeg tog ud i Billund Lufthavn, og jeg afleverede papirerne de steder, hvor jeg kunne vide, at jeg skulle gøre det. Men hvis jeg slet ikke kom til at tænke på, hvad mine forældre havde gjort for, at det kunne lade sig gøre, så har jeg altså fået fokus det helt forkerte sted her. Og sådan er det. Når du en dag sidder i evighed, ja, så skyldes det ikke dig. Så skyldes det ham, som har selv betalt med sit blod, hvis du kigger meget mere på, efter kaffen.